Hej alle sammen. Velkommen tilbage til Game Tutor. Mit navn er Christoffer. Mit navn er ukendt. Redacted. Yep. Yes. Vi spiller two player Binding of Isaac. Binding of Isaac Rebirth. Det er en remake af kultklassikeren fra 2011, tror jeg. Så som vi sidder her, hvor længe... Sorry, bare snak. Som vi sidder her, hvor længe er det siden, at det her spil kom ud? Det gjorde det i efteråret, så det gæt på, det har været ude i 3 måneder. Jeg ved ikke, hvorfor de kastede os ud i det her action. Det var med, at vi skulle møde de edderkopper der. Ja. Okay. Hvornår sagde du, det kom ud? Jeg skulle lige koncentrere mig om at dræbe edderkopper. Jamen, det kom ud i slutningen af sidste år, 2014. Slutningen af sidste år? Okay, yes. så det vil sige, at hvis vi tager sådan omkring 4 måneder om at redigere det, som vi plejer, ja, eller sådan noget i den retning, ja, så kan vi sådan få et spil ud nogenlunde et år forsinket. Jeg tror, det er det bedste, vi har gjort nogensinde. Ja, det er så alle jer fremtidsseere, der ser det her i 2016, velkommen til Game Tutor. Jeg er død. Ja, det var ikke godt. Sorry. Det var i orden. Så her er systemet, altså jeg kan gå ind igen, så tager jeg nogle liv fra Christoffer, lad mig lige prøve her. Boom. Eller jeg låner det, som du siger. Ja, så prøver det igen næste gang, han dør. Shit, du går ind til bossen. Ja. Kunne du ikke lige have givet os lidt intro eller sådan noget dramatik eller noget andet? Jo, det var for sent nu. Vi slås mod en boss. Du er ekstrem anti lige, og jeg er død. Held og lykke. Tak. Ej, du kan godt komme, jeg har masser af liv. Jeg har fået sådan noget ekstra liv. Noget, der hedder Soul Hearts, de blå der. Hey, så får du sådan en. Rigtig godt, det skal jeg bruge. Spillet er procedurally generated, som de siger på engelsk. Det vil sige, at hver eneste gang, at man går ind i spillet, så, eller starter spillet forfra, så er hele verden, den bliver så skabt på ny, om så man siger, ligesom man kender det fra Diablo og fra roguelike genre. Diablo kender jeg. Ja, Diablo. Hver gang man spiller Diablo, så er det jo en ny verden, man er i. Right. Spiller jeg forhold. Etteren, skal det siges, har jeg brugt 180 timer af mit liv på, så jeg burde være bedre, end jeg er lige nu. Jeg har ikke spillet etteren i lang tid, jeg blev simpelthen, hvad kalder man det, de timer. Ved du, at du skulle også have alle de information, de har givet om spillet, det skulle du have givet, før vi gik herind. Og så kunne vi bare kommentere, mens vi var herind. Ja. Du følte presset sådan, og jeg er nødt til at gå derind og imponere folk. Ja, det er sådan, jeg kan ikke bare hvile i, at vi bare står der og skyder. Jeg rammer så meget forbi. Okay, du må hellere tage. Ja, jeg tager mig. Jeg har det som om, jeg hjælper meget der. Ja, så, så jeg har aldrig spillet det her spil overhovedet. Eller jo, et par gange der har vi lige sådan siddet og testet det. Ja. Men ellers så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg laver. Hvad hedder det gamle spil, som er bygget, eller som det her sådan minder lidt om? Du ved, hvad er det der spil, hvor man også har det her, hvor man kan skyde i 4 retninger? Du ved, hvilket spil jeg mener. Det er, hvor man er i sådan en arena. Man er en mand, der... Ja. Det hedder... jeg har spillet det. Skal vi herned? Ja, gør der ned. Jeg kan ikke gøre noget forresten. Jeg kan ikke gå ind ad døre og sådan noget. Jeg følger bare med... Nej, han er bare min lille søde land. Ja. Og hver gang... Han er også randomly generated, hver gang han kommer ind i verden igen. Det er korrekt. Ja, jeg tror der findes 200 forskellige af de der babyer der. Så unlocker man selvfølgelig flere, længere man kommer frem. Jeg troede, der måske var 4 eller sådan noget. Ja, nej. Der er mange. Damn, bro. Jeps. Og nu går vi ned i næste niveau, så nu er det igen en helt ny verden, som ingen af os har set før. Og selvfølgelig det fjenderne går igen, og layouts går igen og sådan noget, men de bliver så shufflet rundt, så... Nej, jeg skulle lige til at spørge. Du har heller ikke set dem her før, men det er selvfølgelig allerede glemt, at det fortalte du egentlig om. Nej. Ja, du blev lige ramt. Jeg tror, jeg havde lidt at gøre med det. Jeg troede, jeg var dig, dog. Ja, jeg tror, jeg t-bonede dig. Ja, det gjorde det. Ja, jamen jeg har spillet, jeg vil af en eller anden grund, vil jeg gerne have det hedder Mad World at spille der, men det ved jeg godt, det gør. Det er også sådan et arena-spil, hvor man skal slå. Det er også, med blæder som et TV, men det er sådan et japansk. Ja. Udviklet Plasma Games, tror jeg. Da jeg mødte dig her i dag, der snakkede jeg om UFO Breaker, var det er sådan noget, jeg burde have set op, sådan hvad det spil hedder. Ja. Fordi jeg tænkte faktisk på det spil, og hvad fanden det nu var, det hed. Ja. Ja, det er lidt irriterende at sådan sige, hey, der var det der spil, men der er ingen, der kan navn på det. Det er så folk, der ser det, kan have navn. Ja, skriv det i kommentaren. Mor. Ja. Okay, se, det her, det er et rigtig godt hjerte, som jeg tager til sidst. Hvorfor tager du det til sidst? Fordi hvis jeg har det med på næste etage, så giver det et helt liv. Så pointen er, at hvis jeg... Må jeg forklare det for dig igen?
Okay. Ja. Hvad hedder det? Så derfor, så hvis jeg tager det nu, så er der stor chance for, at jeg taber det, fordi jeg spiller en mega runde. Ja. Og det er jeg ikke interesseret. Jeg vil gerne have det ekstra liv på næste etab. Men hver gang jeg zoomer ind igen, hvis jeg er død, så er det lige liv, jeg tager. Det er ja, mærket blå ting. Men så er det igen, det er bare et lån, så... Ja. Og det igen. Bortset for det blå hjerte, du tog der, det ville jeg nemlig gerne have gjort. Fordi du skulle have brugt det til bossen her. Ja. Okay, det er et rigtig godt item, vi får her, men det er kun godt, hvis man er dårlig. Det er egentlig meget godt for mig. Det gør jeg hver gang, jeg tager skade. Så gør det lige at tage hævn for mig. Vil du ikke have det der hjerte, der var der? Hvad er det? Oh my god. Vågn op, makker. Ja. Okay. Og hvis man ikke kender det her spil, så tror jeg, at den vakse ser, jeg har bemærket, at det er ualmindeligt ulækkert med lort og tis og væg og blod og nøgne babyer. Lad os være ærligt, det ligner Roskilde Festival. Ja, hejo! Det er præcis. Major Bøh. Stand-up. Super. Min alarm går lige af. Okay, tak fordi du ordnede det for mig. Ja, no problem. Men du fik den der flue, som jeg har set før. Vil du gemme det der hjerte nu? Ja, det vil jeg gerne have på næste tag. Og det vil blive tydeligt senere, hvorfor jeg gerne vil gemme det hjerte. Okay. Men cliffhanger. Yep. Ligesom Sylvester Stallone film, hvor han rent faktisk er en, der hænger på. Man skal jo lige kompensere for, at du ikke ved, hvad det spil der hed. jeg kender nogen Stallone film. ja, det er sikkert. Cliffhanger, det er faktisk, husker jeg, som en okay action film. Nej. Okay, jeg lader dig lige køre lidt selv, se hvordan det går. Det er helt dumt, fordi jeg har faktisk et ret godt item på det her. Det kan jeg ikke skade, men så har den her dobbelt. Jeg glemmer det bare. Okay, så går jeg ind igen. Yep, gør det. Nå, du er allerede klar. Ja, det er godt. Jeg føler ikke, jeg er så stor hjælp, ikke? Nej, du er rigtig god. Det var ikke nedladende overhovedet. Nej, vel. Jeg har øvet mig også. Den her, den er bare god. Jeps. Det er blandt sur, det ved jeg ikke. Det kan være, han er vegetar normalt. Ja, meat, det du giver, stadig have hjælp. Giver liv og skade. Ej, men jeg tror, der er flere boss. Mener jeg. Er ikke flere bosser, men nej, der er vist ikke flere rum, så skal vi bare væk. Så bosserne er forskellige random steder, ligesom hvis man har spillet Diablo, og der er, du ved, The Butcher, eller hvad han hedder. Så han er på en vis etage, men han er ikke nødvendigvis i det samme rum hver gang. Nej, ja, rummet er faktisk ens hver gang, men... Men de er forskellige steder. Ja, lige præcis. Og faktisk, det er heller ikke altid, at han kommer. Så selvom nogen vil nok have lagt mærke til det, minder lidt om Zelda, du ved, når man samler tingene op og sådan noget, og man kaster bomber. Det er helt oldschool Zelda. Men Zelda, det er jo... Zelda, det er ikke random, hvad? Nej, det er ikke random. Nej, overhovedet ikke. Nej, der kender man alle stederne. Ja. Oh, fuck, det blev intens lige pludselig. Ja, nu stiger sværet snart. Holy shit. Hvad var advaren, bro, nogle gange? Sorry, man. den vil du gerne have. Jeg tager hjertet. Ja, men det er dig, der skal have hjertet. Du kan godt tage hjertet, kan du? Tror jeg ikke. Skal jeg trykke på en knap for at tage? Holy shit, hvordan overlevede jeg det? Nej, det gør jeg da. Okay. Du kongratulerer dig selv, ikke du? Yep. Skal jeg gå ind igen, eller vil du have det blå hjerte? Det er ikke så godt. Ej, kom ind igen, det er hyggeligere. Sådan. Og du kan ikke tage den her? Nope, jeg tror okay. Kan du ikke tage den? Jo, jeg kan godt tage den, men jeg havde ikke så meget brug for det. Nå, det er fordi, du kører kun på blå hjerte. Jeg kører på din. Ja, og jeg kører også på dine hjerter altid. Okay, vil du forklare pillerne der? Jamen faktisk så da du forklarede det, hørte jeg ikke. Okay. det er ærlig snak. Så du må hellere forklare det. Og nu mistede jeg det blå hjerte. Fik det igen? Nej. Oh my god. Ja, nej. Okay, vi har siddet og lige øvet os på at komme i gang med spillet her. Og konsekvent har jeg bare fået sådan nogle forfærdelige items. Det passer ikke helt. Du glemmer bare alle de gode items, du får. Og okay, du får den også, den der. Det er faktisk meget godt. Ja. Den er god, den her Book of Shadows, der giver invincibility, men den der Lemon Mishap, det er sådan en joke i Isaac Community. Den er bare så... Hvis der er en ting, man ikke har lyst til, så er der bare en joke i Isaac Community. Jeg døde lige igen. Ja, lige præcis. Jeg bliver totalt lonely, den her dip. Prøv at se den her fish, jeg er på. Fuck, det er ikke helt andet. ham der, han er god. Han vil gerne ned til. Når vi har en bombe. Man kan springe de her sten. Nå, du kan gøre det! Genialt! Hvad kan jeg gøre? Og du kan ikke tage dem der, vel? Men du giver ham vores penge, han er en tigger. Nå, undskyld. Men det er okay, bare giv ham. Vi vil gerne have de der nøgler, men når vi kan komme over til dem. Bliver de der, eller hvad? Hvis vi går ind i et andet rum? Okay. Ja, så det er fint, men altså... Men det er ikke bare næste gang. Ja, altså lige nu er det jo brugt. Fuck. Ej! Så får du en bump dog. Ja, tak. Det er godt, du har ham. Hey, jeg har fået et halvt hjert til. Skønt. Åh, nu har jeg tom. Jeg blev lige ramt. Okay, vi tager bossen. Er du klar? Nej! Giv mig en intro eller noget.
du bare speedrunner vi lige nu. Nej, jeg ved det. Det er når man har spillet det så meget, så... Ja, man slå lige koldt vand i blodet en anden gang. Okay, det overvejer jeg. Det overvejer jeg. Kan man dræbe baby? Ja. Okay, den tager jeg mig. Og det der er lidt griner med ham her, det er, at hvis jeg har en gumpe, og han laver det der charge med åben mund. Åh, pas på, homie. Jeg er død. Og du er snart død. Åh, du fik det. Fordi du tager mit liv. Ja. Det er sådan der. Det er godt med lidt sværdeskram. Det bliver for nemt ellers. Ja, undskyldninger hører nok af. Ja. Ej, den er god. Wow, jeg tror, den er god, ham du har der. Og skyd. Ej, den er skørt. Den kunne have været god. Okay, jeg prøver at tage min pille. Jeg kan ikke rigtig. Nå, kan du så forklare pillen igen? Ej, den er dårlig. Okay, pillerne, de har forskellige farver. Pillerne, de har, forskellige farver og random effekter. Så hver gang du tager en pille, så unlocker du ligesom dens random effekt. Ah, okay. Ja. Så er Amnesia, hvad så? Jamen, du kan se mappet oppe i øverste højre hjørne. Ja. Det er Spørgsmålstegn. Ja, det er et spørgsmålstegn nu. Det er fordi Amnesia betyder, at han glemmer mappet, så... Ah, det var en god effekt. Ja, nej, det er dårligt det her. Hvad så? Okay, så pointen er, at vi kan ikke få nogle bomber, fordi nu har vi clearet hele etagen. Ja. Og vi var nødt til at få bomber for at kunne komme over til ham her. Det var lidt dumt, at vi gerne fik en børn. Lad være! Jeg er den bedste makker nogensinde. Ja, virkelig. Okay, så vi går bare ned på næste etage. Fuck, jeg er ikke klar til næste etage. Nej. Du må give mig noget pep talk eller sådan noget. Vær en coach. Du er Isaac, der ligger der. Det er den værste pep talk, jeg måske have. Okay, nu kan vi... Vi skal nok klare det. Random room. Oh man. Modstander. Nej. Nej, ikke noget. Åh, modstander! Ej, jeg vil også gerne have noget liv snart. Ja, du har mere brug for noget liv. Fordi jeg taber mine til dem. Åh! Okay. Lad mig smadre dine ord. Ja, det kommer altså. Det er bare ikke altid lige ordet. Du har så meget fart på. Ja. Ham, der har lavet det her spil, han lavede først Super Meat Boy. Det kender du godt, ikke? Ja, det kender jeg. Jeg har ikke prøvet det, men jeg har set det. Ja, det er skide godt. Indsæt et klip af Super Meat Boy! Eller måske... Det kommer vi ikke til. I forestiller jer, at det er Super Meat Boy. Hvis du ikke kender Super Meat Boy, så forestil dig, hvad Super Meat Boy er. Ja, lige præcis. Det er et... Det er ikke, hvad du tror. Nej, det er lige så klamt spil. Hvor man er en klump kød, selvfølgelig. Der bare løber igennem en masse baner. Det er meget logisk. Det er godt forklaret. Ja. Den der bagved er som modstander. Åh! Yep, den ser bare sød ud. Den så så sød ud. Den ligner en Pokémon. Ja. De andre, de ligner en demented Pokémon. Ja, sådan en genetisk eksperiment. Ja. Den er Mewtwo gone wrong. Kill me! Kill me! Det er sjovt, at vi respawner dem der. Det er ikke både. Nå, mens vi er inde i banen. Åh, jeg kan give en gild med en anden fucking mongol. No offense. Jeg tager mongolerne derude. Det er 50% af vores. Det er det eneste, der kan se noget redeeming i vores content her. Ej, nej, det her rum vil fuck komme til at fuck os op. Jeg tror, jeg lader dig køre lidt her. Okay. Rent taktisk, så tror kom jeg... Kom nu! Okay, problemet er, at jeg kan kun skyde dem der, når de viser på åbner. Oh. Ja, okay. Flue tager klar. Okay, nu er det altså godt, vi har den flue. Bob and weep. Hvad må jeg koncentrere dig om at snakke? Ja. Move like the wind, be like water. Ej! Der er T-Bone her, der er vildt dum. Kom, se. Den vil jeg gerne have den. Den får jeg ikke. Unbelievable! Ej, nej, hvorfor kan jeg ikke klare det her sted? Man. Se, det her rum, det er ret spændende, tror jeg. The moves lige nu er unbelievable. Ja, hvis du lige kan få nogle hjerter eller sådan noget, så jeg ikke kommer ind i spillet igen og hjælpe. Yes. Skal jeg gå ind? Det kan du ikke, tror jeg. Nej, jeg tror okay. Mind mig om, at jeg skal bruge mit item. For hver tredje rum, du kan se oppe itemet der øverst. For hver tredje rum kan jeg bruge den. Ja. Altså hver gang jeg har klaret et rum, kan jeg bare gå igennem det, som jeg gør. Okay. Shit. Nu er du død lige. Ja. Nice. Kom nu. Får du sådan noget, når du clear det her rum? Ja, så får jeg charge. Nå ja, og jeg kan være heldigere selvfølgelig. Shit balls. Ja. Den gik sådan lige op lige der. Ja, det var min inkompetence. Okay, det ser brutalt ud. Ja, det er også.
kommer jeg igennem. Projectilesen er åndssvagt i det her spil. De kommer fra alle steder og minder mig om Silver Surfer til NES. Hvad hedder det? Det er kendt for at være virkelig lort, det spiller, ikke? Ja, plus man dør et hug. Ja. Og det er sådan noget, hvor man kan blive ramt af alt, og man ved ikke, hvad der er i forgrunden og baggrunden. Og så er der, rigtig mange sådan nogle, lidt ligesom i det her spil, sådan en milliard projekt har. Tror jeg ikke, der er god control, det ved jeg ikke, jeg har aldrig rent faktisk prøvet. Okay. Jeg er egentlig ikke så fascineret af at prøve dårlige spil, det ved jeg mange. Det er meget sjovt at bare se. Ja, lige præcis, se andre gå igennem smerten. Okay, herfra. Yes, den er god! Ej, det er et af de virkelig godt item, det der. Det slower modstander. Du har brug for liv, mand. Ja. Jeg sidder her på kolde hænder. Hvad hedder det? Jeg ved, hvad der sker, når jeg er for godt, eller? Så brugte jeg lige 3 kroner at blive. Det her, det er The Shop. Jeg tænkte ikke engang over det. For helvede! Fucking tager griner, når han den har det. Ja. Ej, den er så god, den item der. The Nuns Habit. Den gør, at hver gang jeg tager skade, så charger jeg det. Oh no, jeg kommer til at dø hurtigt. Åh, jeg overlevede. Ja. Der var de her, når du tog mig. De der. Jeg står bare og skyder ind i væggen herovre. Nogle gange, hvis man koncentrerer sig om at bevæge sig, så glemmer man hvilken vej man skal skyde i. Den er altid mere sådan, at man skal skyde ind i væg. Det er en del af det learning curve, jeg skal. Hvad med det blå hjerte? Ja. Åh, damn. Ja, ja. Det er også fordi, du ved, at jeg stjæler, så snart jeg dør, så vil du lige godt bruge det. Ja, ja. Okay, og der er også et lille... Det er noget, der er gået igen fra det gamle Isaac. Okay, hvad? Hvad er trick der? Au! Ja, det er fucked up. Man kan gå igennem der uden at miste livet. Nå, det lignede dig sådan, du prøvede at damage boost eller sådan noget. Ja, nej. Det var bare rent. Åh, oh, går du ind til en boss? Jeg troede, du lovede mig, du ville... Nej, jeg skider ikke. Siger så. Yes! Og det var så et random effekt. Nu hver gang de gule, de er der pillerne. Åh, oh, fuck, han var hurtigt lige pludselig. Ja, ja. Jeg tænkte, åh, oh, det var verdens nemmeste boss. Åh, han kastede op. Hvordan har jeg ikke tabt liv endnu? Måske har jeg bare ikke været med. Dø. Nej. Hvor kommer den ind? Jeg skal bare hele tiden bevæge sig mod ham her, fordi når han popper der, så kan vi ikke nå det. Jam. Ja, ja. Boom, baby, let's go! Et nyt item, der kommer i random position. Det er meget fedt. Hvad er det? En toaster? Ja, en lille dyr, der hedder... Hvad hedder et eller andet? Wow, check all the stuff out. Wish branded. Okay. Ja, oh, Charles out. Oh, man. Ja, okay, vi laver virkelig nogle plays lige. Det er mission. Ja, vi laver nogle plays. Temperance. Prøv at se, hvordan jeg jubler i cirkel. Ja, det er så smukt. Der er en mange forskellige typer items i det her spil. Der er det item, jeg har i øverst til venstre. Det er det, som jeg hele tiden kan... jeg har været i alle rummet, tror jeg. Okay. Alle rummet, der. Du har heller ikke lyst til at gå ind i et rum med folk, der vil forklare dig. Nej. Okay. Hvad hedder det? Som er items, jeg kan bruge igen og igen. Så er der passive items, der giver forskellige forskellige passive fordele. Det kunne være mere liv eller mere skade, eller ændre min tår, for eksempel. Og så er der trinkets, der er i nederste venstre hjørne, som er også passive forbedringer. Lige nu der har du den der Charles Hart, eller hvad gør du? Nej, jeg har den, der hedder Monkey Paw. Åh, oh, det tror jeg godt. Ja, og så pointen er, at han kan godt lide det lidt mystisk, at lave det her spil, så jeg ved ikke, hvilken effekt den har. Der stod bare, effekten var Wish Granted. Okay, perfekt. Hvad fanden var det lige at tænke på? Lige meget, lad os køre, det gør jeg. Husker det. Vi kører. Åh, oh, jeg gik lige ind i den. Hvad gør det? Jeg lød lige bag. Okay. Jeg går ind igen. Wow, oh, Transformers! Man. Nej, det er, hvad hedder han? Optimus Prime. Lige præcis. Referencerne er for vildt lige nu. Ja. De burde jo være rimelig nemme, ikke? De er rigtig nemme. De første er svære, når de dør, så kommer. Så kommer hvad? Ja, hvad sker? Nå, der er to fluer, jeg kunne have set. Der. Det er, når de dør, så kommer der... hvad hedder det? Fluer ud af dem. Nå, de her, de går ikke væk fra muren. Ah, nej, ja, det er sådan nogle fuckers. The place is unbelievable. Yeps. Spillet er inspireret af Zelda. Det der. Ja. Det der, vi snakkede om tidligere. 100%. Mad World spillet der. og at... Ja, det var mest. Skal vi slet ikke gøre. Var du på vej ind i et rum med folk igen? Nej, ja, det var jeg. Og Bullet Hell Shooters. Så, og det er derfor, at der er så mange projektiler på skærmen hele tiden. Bullet Hell Shooters? Ja. Altså... den en... Ups! Nej, de... Oh, det er faktisk nogle af de sværeste, når man er dårligt spillet. Det er dem, der har... Sorry, bro. Ja, okay, bro.
Hvor spawner de bare ud af ingenting? Jamen det er fordi de hopper. De hopper rundt. Nå, my bad. Åh, nej. Det er så fucked up. Hey, jeg snakker igen på et spil. What? Ja. Det er fordi, når vi ikke er noget længere, så man skal unlock flere floors, om man så kan sige. Og lige nu har vi kun unlocket til, at vi skal ned og slå vores mor ihjel, selvfølgelig. Det er der ikke noget ødepus over. Nej, slet ikke. Nej, det er omvendt. Nu sprang vi Nå, ja, det er rigtigt. Det er bare en ødepus gerne slå ihjel. Åh, jeg ved. Okay, ja. Jeg også. Okay, lad være med at gå ind og spille nu. Ja. Det er de er nye i den her version af spillet, og de er bare svære. Det der, det er poison effect. Så bliver det grønne nogle gange, tror jeg. Og så tager de mere skade. Ja, men vi prøver monkeyport, det synes jeg er lidt sjovt, det ved jeg ikke hvad. Alle de her passive skills, det minder mig lidt om Path of Exile. Der fik jeg virkelig, nu ved jeg ikke om de også gør det i Diablo 3, men da jeg spillede Path of Exile, som er sådan lidt en Diablo-klon, der fik jeg virkelig øjnene op på passive skills. Det fungerer ret godt, da I kunne den lige. Ja. Au! Åh, den er god. Nå, det er nok det, som Wish Granted gør. Det er et godt form for liv. Jeg har fået sådan et sort hjerte for enden af min livsbar. Hvad betyder det? Det betyder, at hvis jeg tager skade på det sorte liv, så hvad hedder det? Ja, det er fucked up, men. Så er der en chance for, at jeg nuker, når jeg tager skade. Så det er bare alt på skærmen derude, der. Ja. Ligesom Beast of Burden, hvis der er nogen, der har spillet Magic the Gathering. Det er mig selv her. Jeg tror ikke, der er nogen ubernøs her. Det er alle de supermodeller, som der ser vores program her. Okay, og den der, den lader mit aktive item op. Og det er også en ekstra liv, den der. Tager boss. Du mener, du tager boss? Ja. Den er fucked up. Kom så. Må gerne dø. Det er svært. Der er pænt langt igen. Ja. Jeg vil virkelig gerne have en lille problem. Du har en tro. Men vi er heldige indtil videre, at der ikke er, at det gerne ikke er fucket mere med os. Men det var godt, at vi fik. Awww, nuke! Det er godt, vi får det der. Ja, du så godt, at nuke det der. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor min flue ikke angreb den der. Ej, skide godt. Åh, du fik ham! What's up with that? The place is unbelievable. Var han hen? Nej, jeg tror, han havde hoppet. Så er det. Tag nogle liv, så jeg kan. Ja. Boom! Åh, jeg tog de sorte, ja. Nej, jo. Og hvad er det? Gold bandage. HP op. Yes. Heyo. Heyo. Har vi fået... Jo, den der ligger. Den der? Ja, det er batteri. In batteri. Wow. Yes, så har vi fuld Book of Shadow. Det er sgu meget fint. Nej, jeg kan jo bare gå over. Ja. Og ja. Vil du så skyde af? Ah! Dem her, det er virkelig nogle af dem, der kan virkelig fuck med en, hvis man er meget utrænet i spillet. De ser ret nemme ud, men det er nok der, hvor jeg er udtrænet. Altså, de charger efter en, og så kan man kun skyde dem bagfra. Nå, så det kan jo godt være lidt svært. Og så dem der, skal man lige whoop-ti-whoop dem hurtigt? Ja, så skal man lige whoop-ti-whoop. Der, det er old whoop-ti-whoop, som de kalder den ude i byen. Ja. Jeg laver alle moves lige nu. Så er der en, der burde distrahere mig, så den anden går bagved. Eller man kan bare... Nej, vi laver sådan den the old 1-2. Ja. 1-2-1-2. Bad cop, good cop. Ja. Nej, det er ikke det. Lucky foot. Ja, den er også okay. Men altså, kender ikke... du bare alle de her fucking... hvad det hedder? Jeg siger, jeg har spillet det 180 timer, etteren. Jeg hører det ikke efter. Nej, okay. Nu ved du det igen, så. Mit hjerte ser mærkeligt ud, det banker. Vi tager den der. Vi satser, kom så. Bomser key. Godt. Det er sådan lidt mærkeligt, at du siger ting er enten godt eller irriterende, men der er ingen, der ved, hvad det er. Nej. Så døde vi. Det var det. Tak for spillet.